Men Flemming, hvorfor er du her på Rådhuspladsen i dag? Skal jeg kigge på dig, eller hvad? Du skal bare kigge, ja, bare kigge på mig. Okay. Jamen, jeg er her for at sprede budskabet. Jeg synes, det er vigtigt, når man selv har oplevet noget, der er godt, og så give det videre til andre, som har de samme problemer. Ja. Er der som kommer der mange her, som også er gæster på Café Blom, som er her på Rådhuspladsen? Eller? Ja, der er mange gæster. Der er rigtig mange gæster. Ja. Og både gæster, som både er frivillige, men også som bare kommer for at få kaffe og gå igen. Og, altså, vi har alle sammen forskellige behov, som vi får dækket ned i Café Blom. Ja. Er der en bestemt målgruppe, som Café Blom henvender sig? Jamen, det er udelukkende folk med depression og angst og OCD og bipolar lidelse, som det henvender sig til, fordi der findes så mange andre tilbud til folk med man kan sige, tungere psykiatriske diagnoser eller til misbrugsproblematikker. Og det er helt fint, at der findes noget for dem. Men netop fordi der er nogle diagnoser, som er, man kan sige, er lidt lettere, men uden at man skal sige, at de er mindre alvorlige, men for en person med depression er det slemt nok. Men man kan måske føle, at man ikke rigtig har det samme til fælles, hvis man sad med folk med tungere psykiatriske diagnoser. Og så er det godt, at der er et café, som tilbyder noget, som er målrettet præcis til folk med de diagnoser. Er der egentlig mange fordomme omkring det med depression også forbundet med det, eller? Ja, jeg tror forbundet den, der hedder, at jamen, det har jeg også oplevet, kan man sige. Jeg er også lidt ked af det en gang imellem, eller man skal måske bare tage sig lidt sammen, eller du ser meget normal ud, som en lige sagde til mig. Ikke? Og så tænker jeg, jamen det er meget rart, men det fortæller bare, at vi alle sammen har en facade. Og det er jo godt at kunne smile, i stedet for altid at gå og græde. Men der findes meget inde bagved, som man måske ikke lige lukker op for i dagligdagen. Det glemmer folk lidt, at man kan sagtens tage sig sammen og smile lidt, når man går på gaden. Men der kan være så meget inde bagved, som man ikke fortæller. Netop fordi folk siger, du ser normal ud, eller du skal bare tage dig sammen. Ja. Men der findes også forskellige grader af depression, ikke? Altså, jo, det gør der. Den milde og den let depressive og middelsvær og svær. Og den mindre, mere munter. Ja, det der. Men man kan sige, at der er ikke nogen af dem, som er den lette depression, skal man heller ikke spøge med, fordi hvis man går for længe med let depression, så udvikler den sig bare til en middelsvær og svær. Og jeg har set folk sidde på hospitalerne og være rigtig, rigtig dybt deprimeret, helt sorte, og slet ikke man kan slet ikke komme ind til dem. Så det skal tages alvorligt. Og hvis man kan se, at der er nogen, der er ked af det, så bør man tage hånd om. Ja. Er det første gang, I laver det her på Rådhuspladsen, som ja, arrangement her? Caféen har eksisteret i 2 år, og nu synes vi, at det kunne være godt at prøve at sprede budskabet. Og altså, som jeg startede med at sige, give det videre, det som man selv har fået ud af det. Der er omkring 150.000 mennesker, der løbende i Danmark har depression. Og når caféen efter så vidt vi ved, er den eneste i landet, som tilbyder det, som vi kan tilbyde, så er der virkelig stort behov for at komme ud, altså bare i København, men også ude i resten af landet, for måske at starte Café Blom op i andre byer. Og det er sådan en uforpligtende åbent tilbud, selve caféen? Ja, det er det. Der er ikke noget, man skal tilmelde sig, eller
man kan komme ind lige, ind lige af døren og få en kop kaffe og sætte sig ned. Og det er også, der er ikke noget krav, at man skal lave frivillig arbejde, at man skal være den, der sætter kaffen over, eller gør rent, eller arrangere julefrokost, eller sådan noget, som vi også har dernede. Ikke? Ja. Man kan være der på præcis sine vilkår. Og det er ret vigtigt, det der med, at der ikke er noget pres. For det, hvis der er noget, som folk med de lidelser kan være overfølsomme overfor, så er det pres og forpligtelser, forventninger og ansvar. Så det skal først være, når man ligesom har en base og føler sig tryg, at man kan tage lidt ansvar og tage en lille forpligtelse, hvis man vil. Ja. I den rækkefølge. Nu er arbejdsmarkedet sådan rimelig presset, også ikke på grund af krisen og så videre. Betyder det noget i forhold til mængden af depressioner? Altså kan man sige, at det er stigende, eller at det giver... Det er i hvert fald ikke faldende. Nej. Jeg tror, der er alle mulige mere eller mindre gode grunde til situationstegn til, at man får en depression. Men i det her samfund, hvor vi skal løbe hurtigere, og vi skal være vores egen chef og forvalte vores liv, gerne med succes, og bliver stresset af at skulle være en succes, så er der lagt i kakloven til en depression på et eller andet tidspunkt, hvis man er tilpas sårbar. Altså ikke det med sagt, at alle får det, men hvis man i tilpas lang tid er stresset, så bryder ens forsvarsværker med. Jeg står her med Tine. Tine Gottschalk. Gottschalk, okay. Ja. Tine Gottschalk, du har været med til at starte caféen, eller? Det har jeg ikke, nej. Jeg har været ansat som projektleder i caféen i halvandet år. Ja. Men jeg kender til historien. Jeg kan fortælle, at caféen den startede som resultat af et samarbejde mellem OCD-foreningen, Depressionsforeningen og Angstforeningen. De tre foreninger samlede sig i ODA, som er en fælles organisation, som ligesom arbejder for medlemmernes interesser. Og det er sådan, så der findes ikke nogen tilbud i Danmark for mennesker med specifikt for mennesker med angst, OCD, depression eller bipolar lidelse. Og det, som folk oplevede, der var et behov for, det var et samlingssted, et mødested, et fristed, hvor man kunne mødes med ligesindede og erfaringsudveksle og bare være til, uden at der var så meget tabu. Så havde OCD-foreningen lokaler i Julius Blomsgade på Nørrebro, som de stillede til rådighed. Så derfra er caféen vokset ud af fuldstændig frivillige kræfter, som har beboet den, eller hvad skal man sige, købt ind til møbler, og den vokser stadig meget. Det er et sted i udvikling. Er der tilsvarende caféer andre steder, eller det er? Nej, altså så vidt vi ved, og der taler jeg ligesom på vegne af ODA, de her foreninger, ja. Så er det eneste sted i Danmark, som har det her tilbud. Man kan sige, der findes jo værre steder, sådan generelt for psykiske mennesker med forskellige psykiske lidelser. Men vi er de eneste af den her slags. Der er frivillige kræfter, der arbejder på at skabe en lignende café i Aarhus. Mm. Og jeg kommunikerede med en på Facebook her i forbindelse med det her arrangement, som hørte om det og sagde, at det har vi brug for i Aalborg. Det vil jeg gerne stå for. Så det er måske forhåbentlig noget, der kunne sprede sig, den her form for frirum. Ja. Ja. Det trækker også folk til med den åbne plads, den åbne stue her. Det gør det, ja. Det er... Og man kan sige, at vi er jo et sted, som er meget trængt økonomisk og for bevillinger sådan per år. Ja. Så vores eksistens er usikker, og det gør også, at vi ikke har særlig mange penge til at annoncere med. Så vi gør jo det her rigtig meget for at gøre opmærksom på vores eksistens, så de mennesker, der kunne have brug for det, som er pårørende eller som selv har psykisk sårbarhed inde på kroppen, kunne komme forbi. Ja. Men folk, der har depressioner, men ikke nødvendigvis bevidst om det, at de har det, før at de har været til lægen. Nej. Så, og lægen, han skriver jo nok et eller andet medicin ud, men han anbefaler jo ikke nødvendigvis cafébesøg endnu. Nej. Men nej. Det kan selvfølgelig være, at... hvordan er det med information? Der er ikke sådan, udover at man møder ligesindet og sådan noget? Så, Det er sådan, så vi repræsenterer de her tre foreninger, og de tre foreninger har forskellige tilbud med selvhjælpsgrupper, telefonrådgivning og sådan. Og vi har en masse materiale fra de foreninger, som ligger i caféen. Og det vil sige, vi er ikke et behandlingssted eller et rådgivningscenter som sådan, men vi har en masse information, som vi selvfølgelig giver videre. Og der er mange, der...
kommer i caféen, som også har brug for at blive henvist videre til et sted. Det kunne være en gruppe, som er mere specifik for OCD for eksempel, eller og enten for folk informationsmateriale med sig. Det kan også være, at man gennem en snak med erfaringsudveksling får en god idé til, jamen det er det her, jeg skal. Der findes faktisk det her behandlingstilbud. Der er en her i caféen, som lige, jeg har lige hørt, som har fået en plads i et galleri hos en af de andre, som kommer i caféen, og nu maler de sammen. Så det, ja, okay. Det, sådan, det kan inspirere os til mange anderledes ting. Eller om ikke andet, det er at møde nogle ligesindede. Ja. Jeg synes også, der er stor mulighed for i caféen, udover sådan at erfaringsudveksle og bare være til i et sted, hvor der ikke er så meget så stor tabu, eller der ikke stilles så mange krav, så bruger nogle af caféens gæster caféen også som en platform for personlige projekter, som kunne være at skabe et netværk, eller træne sig i de sociale relationer, eller også at arbejde frivilligt, for eksempel. Ja. Komme tilbage på arbejdsmarkedet. Ja. Det lyder meget fornuftigt, i hvert fald. Ja. Ja. Hvem kan egentlig komme i caféen, eller hvem kommer der typisk? Ja, det er sådan, så vi siger jo, det er en café for folk med angst, depression, OCD eller bipolar lidelse, og for pårørende. Så det er sådan udgangspunktet. Men når det så er sagt, så er det en meget blandet skare, der kommer sådan aldersmæssigt. Der kommer folk fra 18-19 år og til 60, også ældre faktisk. Det er sådan et bredt spektrum. Og baggrundsmæssigt er der også stor forskel. Altså, der kommer folk, som er under uddannelse. Der kommer arbejdsløse, førtidspensionister, folk, som har familie- og fuldtidsjob. Så det er sådan en meget, meget divers gruppe, og det gør det rigtig spændende, synes jeg, at være i caféen. Det gør, at samtalerne bliver smadret dynamiske, og man lærer noget af hinanden. Ja. Når det er sagt, så er det også sådan, så for mig er vigtigt at sige, at vi beder ikke om folk, så vi skal ikke se en eller anden form for diagnose eller nogen papirer, så det er et meget åbent rum. Man behøver ikke være diagnostiseret med en depression for at komme ind ad døren. Det er ikke sådan, så vi eller for at være pårørende. Nej, præcis. Ja. Jeg vil sige til, hvis man skulle være nysgerrig, så er det sådan, så vi har en hjemmeside, som hedder www.caféblom.dk, og der kan man finde mere information. Vi har lige fået oprettet sådan en profilside med nogle billeder og citater af nogle af dem, der kommer af frivillige og gæster i caféen. Ja. Og der er også information om, hvornår vi har åbent. Og vi har også en del aktiviteter faktisk efterhånden, som ligesom er ud over åbningstiden, som frivillige står for at arrangere. Kommer der egentlig mange pårørende, som er usikre på, hvad de her ledelser indeholder, eller dækker? Altså der kommer pårørende, som måske føler sig magtesløse i forhold til, hvad de kan gøre, hvad deres rolle skal være i forhold til den, de holder af, som har det svært. Det er primært det, oplever jeg. Men også, hvis når vi har foredrag, så kommer der nogen, der lytter med, og er rigtig glade for også at blive fundet mere information. Og måske kommer de så til at snakke med nogen, som har den psykiske sårbarhed inde på livet, som deres kære har inde på livet. Og det kan give nogle rigtig gode snakker om. Ja. Så de kan blive klogere på, hvad kan de gøre, og hvad er uhensigtsmæssigt at gøre. Jeg siger mange tak. Du hedder Steffen, eller hvad? Nej, jeg hedder Mathias. Mathias, okay. Jeg står her med Mathias fra Café Blom, og du har et projekt også i Café Blom omkring den sociale indgangsvinkel i caféen, eller de ting, som det kommer til at berøre, når man har en depression, og nogle konsekvenser, det kan have, og hvordan man kan køre fast i det. Ja. Er der egentlig mange sociale problemer i forhold til det med at være deprimeret? Ja, altså der er jo mange af dem, som kommer i Café Blom, som har eller har haft en sag kørende med deres kommune, en ansøgning om enten sygedagpenge eller revalidering, typisk, eller en anden social ydelse, hjælp til for at komme videre, hvis man er syg, ikke? Og langt de fleste dernede kender jo ikke noget til systemet eller til de kommunale regler. Og det gør jeg heller ikke selv. Eller det gjorde jeg heller ikke selv i starten.
Og så jeg ved af erfaring, hvor svært det er, hvis man er syg, og så oven i det hele skal forholde sig til det der meget indviklede regelsystem. Ikke? Stort set alle, jeg kender, både fra caféen og andre, som har en sag, de tænker sådan hver gang, man får et brev fra sin sagsbehandler, sådan, åh nej, Gud hjælp, jeg overgår ikke at forholde mig til det. Ikke? Sådan har jeg også selv haft det. Og det, jeg synes, er så urimeligt, ved af erfaring, at hvis man selv er opsøgende, hvis man selv tjekker lovgrundlaget for en afgørelse, som sagsbehandleren sender for eksempel, eller hvis man beder om aktindsigt og sådan noget, så kan det gøre en forskel i forhold til, at man får den ydelse bevilget, som man søger om. Og det er i sig selv meget urimeligt, men det er virkelig ikke desto mindre mange gange. Og så har jeg selv været heldig at få hjælp til sådan nogle ting, ikke, da jeg havde. Og det vil jeg gerne give videre. Det har jeg sådan et projekt kørende med. Ikke? Sådan så, at man kan få hjælp, frivillig hjælp dernede til at bede om aktindsigt for eksempel, ikke, i sin sag, eller til at skrive en klage over en afgørelse, eller hvad det er. Ikke? Alle steder, hvor jeg ellers... Hvis man spørger, hvor går jeg hen og får råd og vejledning om reglerne, så er svaret typisk, jamen, så skal du spørge sagsbehandleren i kommunen. Og det er en dårlig idé, fordi man kan have en nok så dygtig og velmenende sagsbehandler, fin sagsbehandler, men hun er stadigvæk ikke uafhængig af den myndighed, som i givet fald skal bevilge den ydelse, der er søgt om. Hun er en del af kommunen, og det er kommunen, der skal bevilge, hvis det skal. Så det er et problem. Ja. Men er det sådan, at den energi, man skal bruge, når man er deprimeret, og eventuelt skulle anke en sag eller sådan noget, den er jo også svær at mobilisere. Den er måske nemmere at mobilisere, når man kommer ned i caféen og møder ligesindede. Ja, det synes jeg. Altså, jeg har selv siddet, det er ikke så længe siden, jeg var dernede. Og så var der en af de andre, der sagde sådan, er der nogen, der har lyst til at se, jeg har lige fået brev fra min sagsbehandler her, og ja, må vi se, og så dele det med nogen, ikke? Og hvordan og hvorledes skal du til møde og sådan noget, ikke? Og så har jeg selv, så fandt jeg frem, jeg havde også lige fået brev fra min sagsbehandler, ikke? Hun havde sendt mig, det var på 104 sider, i øvrigt, ikke? Altså, og så kan det, ligesom at det i det hele taget er altid rart at møde ligesindede, ikke? Så kan det være rart at få en hjælp til det der, fordi ellers man kan, man sidder helt alene, typisk med sådan en sag, ikke? Og kan jo ikke overskue det, kunne jeg i hvert fald ikke selv i starten heller, vel, hvis man, og alle de regler og alting, ikke? Så. Men det lyder som, det er et godt initiativ i hvert fald, det vil jeg sige. Jeg vil da selv besøge det. Ja, så. Du er velkommen. Okay. Det fortjener du også.
Jeg tænker, at det, der sker nu, det er dem, der har mere krudt tilbage, hjælper sig med at rydde op og pakke sammen. Flemming, han står for profilen. Han var også tidligere op i morges og stod for at hente sig. Hvis der er nogen, der har krudt til at køre med ham og hjælpe ham med at læse af i profilen, så skulle det være super. Jeg tror, at Mathias kan gøre det. Og så er tanken, at vi er to. Vi er tre. Og der er jo også nogle i caféen, som måske er også. Og så satser jeg på, håber rigtig mange af jer også kommer på opkring, så vi kan klare for, hvordan vi skulle, når vi skal snakke om, hvordan det gik. Jamen ja, der er jeg jo.